kan du forvente dig mavesmerter, du kan få diarréer, du kan endda få blodige diarréer. Fuck. Okay. Det bliver... Ej, hvor er det videre. Det ligger du godt heroppe. Jeg kan godt mærke, at der er noget derinde. Au, for helvede! Over 1 milliard mennesker har indvoldsorme. Altså orme, der lever i vores indvolde. Det lyder ikke særlig lækkert, og det er det faktisk heller ikke. Tanken om, at der er dyr inde i en, det synes jeg er en lille smule klamt, for at være helt ærlig. Jeg synes jo, det her med indvoldsorme er enormt interessant. Som et eksperiment vil jeg lade mig inficere med indvoldsorme, for at se, hvad der sker med ormene, og ikke mindst, hvad der sker med mig. Men hvad er indvoldsorm, og hvorfor får vi det egentlig? Hold nu kæft! Hold nu kæft! Prøv at se her! Ja, ja! Hold nu op! Det er den gale! Det er jo den gale videnskabsmand, der hiver levende orme ud af en, der på en dis. Helt præcis vil jeg sluge en hel masse ormeæg og lade ormene vokse op i mine egne indvolde. Det er et eksperiment, som tager flere måneder, og eksperimentet, det starter i dag. Æggene er mikroskopisk så små. Og så skal jeg drikke det. Lige præcis. Der er jo noget grænseoverskridende ved det her, fordi jeg skal have et fremmed væsen ind i min krop. Er du klar? Ja, okay. Det tror jeg. Godt. Nej, det er jo ikke meget, det der. Nej, det ser ikke ud af meget, men Nej. Jeg kan love for, at der er liv dernede. Ja, okay. Ja. Og så hælder vi lidt vand op i ovnen. Vand i, så vi får fortyndet svovlsyren. Sådan. Ja, tak. Det er point of no return. Det må man sige, og er du klar? Ja, det er det. Det er rimelig vildt, det du skal i gang i nu. 300 æg af piskorm. Og 3 måneder med orm i maven. Skål på det. Skål. Skål. Hvor kommer de fra? Ja, nu bliver det lidt ulækkert. Det kommer fra menneskeafføring. Det gør det, ja. Altså menneskelort. Menneskelort, det, ja. Det har været op i tarmen på et andet menneske, som har skidt derud. Jo. Og så skal jeg spise det. Fuldstændig. Det hedder mig ulækkert. Det er ulækkert. Jeg har ondt i maven. Jeg har ondt i maven. Og det er som om, at der er et eller andet derinde, der pusler. Nu har du sendt en afføringsprøve til mig. Du har faktisk sendt 2 afføringsprøver til mig. Og da jeg gik på den første, så havde det sådan lidt bare... Det bliver jeg simpelthen nødt til lige at tjekke igen. Så jeg kigger på din afføringsprøve 2 gange. For Sebastian, du er inficeret med piskorm. Er det rigtigt? Er det rigtigt? Ja! Sådan! Er det rigtigt? Det virkede! Hvor er det godt, mand. Er det rigtigt? Ja, og jeg må indrømme, jeg kunne simpelthen ikke tro mine egne øjne, da jeg så det første piskormsæg poppe op i mikroskopet. Jeg tænkte bare, det er løgn. Blodprøverne var negativ. Jeg troede, du var negativ. Men du er positiv. Yes! Der er ingen tvivl. Altså, det her er jo godt. Altså, det her er jo fantastisk. I dag skal jeg se de 150 orme, jeg har i maven. Hvor langt skal den der ind i min tarm? 1,5 meter, siger du. 1,5 meter? Fuck. Jeg er ikke sovet godt. Altså, det har jeg ikke. Den skal ikke være oppe i røven på mig. Ja. Ej, hvor er det videre. Det ligger du godt heroppe. Jeg kan godt mærke, der er noget derinde. Au, for helvede. Så velkommen til bit, brændt og inficeret. Hvis du ikke har fået nok af indvoldsorm og vil bare have mere, så kan du klikke lige her og se resten af bit, brændt og inficeret. Velbekomme.